Velkommen til Mols Laboratoriet. Jeg hedder Annie Kelsen, og jeg er daglig leder her på Mols Laboratoriet. Jeg startede simpelthen for 33 år siden som laborant herude, og har været her lige siden. Og i 2008, der blev jeg daglig leder på stedet. Så det er et eksempel på, hvordan man kan udvikle sig, hvis man er lidt omstillingsparat og har lyst til at være sådan et sted som det her. Mols Laboratoriet er jo det skønneste sted, synes jeg, og det synes rigtig mange andre, heldigvis også. Historien om Mols Laboratoriet er, at Ellen Dahl, som er en søster til Karen Blixen, hun overdrog simpelthen forskningsretten til det nystartede Naturhistoriske Museum i Aarhus, som startede i 1941, så vi er rigtig, rigtig langt tilbage. Ellen Dahl og hendes mand var rigtig naturinteresserede, og de følte jo, at de skulle give en gave til det her nye Naturhistoriske Museum. Så vi fik forskningsretten i 1941. I 10 år efter, i 1951, så overdrog hun simpelthen hele ejendommen til Naturhistorisk Museum i Aarhus. Og siden har der været drevet forskning inden for økologi, biodiversitet, jordbundsøkologi, og jeg vil da mene, at i 50'erne og 60'erne, der var Mols Laboratoriet simpelthen mere kendt ude i verden, end det egentlig var i Danmark. Der kom folk rejsende til ude fra verden og lavede spændende forskningsprojekter her på vores arealer. I den efterfølgende tid kan man sige, at der er formidling af naturen og forskning blevet meget mere tydelig herude. Og således er der jo rigtig mange mennesker, som kommer herud og kommer på tur med vores naturvejledere og i det hele taget interesserer sig rigtig meget for, hvad der sker med den natur, vi har herude. Mols Laboratoriet er også et kursussted. Det er et sted, hvor vi stiller rammerne til rådighed for alle mulige forskellige private og erhvervsmæssige ophold. Og her kan man komme og indlogere sig og holde sit kursus eller sin familiefest, eller hvad det nu kunne være. Og Mols Laboratoriet består jo egentlig af en gammel gård. Gården, som vi har, den firelængede gård, stammer helt tilbage fra midten af 1700-tallet. Og der har jo simpelthen været drevet landbrug her på stedet. Husmandsstedet, som er en af bygningerne også. Ja, der har jo også husmandsstedet, det giver sig selv. Her har der også været en lille familie, der har fået sit udkomme af at drive de her meget, meget magre jorder, som er her i bjergene. Sidenhen har vi jo så omdannet dem til kursuslokaler og værelser og laboratorier og kontorer og hvad vi ellers har her. Bindingsværk og stråtægte tage, det er jo noget af det, som kendetegner Mols Laboratoriet. Vi søger nu at holde indendør. Det kan godt være, at vi har stråtag og bindingsværk, men indendør, der er alting moderne med trådløst netværk og alle de bekvemmeligheder, som man nu har brug for i vore dage. På Mols Laboratoriet kan du få oplevelser omkring naturen. Alt på Mols Laboratoriet, det handler om natur i en eller anden udstrækning. Vi ligger midt i Nationalpark Mols Bjerge, det skønneste sted, og alt er natur omkring os. Og hvis du har lyst til at komme ud og gå en tur, så bare kom herud. Der er fri adgang på vores arealer. Du kan da have oplevelsen af at gå iblandt vilde heste og vilde kreaturer, og du må gå, hvor du vil. Hvis du har lyst til at holde et kursus eller en eller anden familie kom sammen, så har vi også rammerne til det. Vi har 49 senge, der er fordelt på 25 værelser, og
Jeg vil næsten sige, at udsigten er god fra dem alle sammen. Mols Laboratoriet er som nævnt en del af Naturhistorisk Museum i Aarhus. Naturhistorisk Museum er et statsanerkendt museum under Kulturstyrelsen. Og netop det der med, at vi er et statsanerkendt museum, så har vi også lov til at have en feltstation. En feltstation er et sted, hvor at forskere kommer og udfører forskellige naturhistoriske eller naturforskningsmæssige eksperimenter, og det kan de gøre herude. Når vi nu har faciliteterne med værelser og laboratorier og kursussale, så er der også andre, der gør brug af de faciliteter her. Og lige om lidt, så rykker der feltkurser fra Aarhus Universitet ind. Og det vil sige, at alle biologistuderende på Aarhus Universitet, de har en uges feltkursus på Mols Laboratoriet. Og det her, hvor de lærer at lave forskellige forsøg ude i marken, som inde i laboratoriet. Og jeg tror godt sige, jeg tror aldrig, de glemmer, at de har været den uge hos os. Det er i hvert fald det, vi oplever. Vi har jo som nævnt været her i rigtig mange år, og ofte kommer der folk tilbage, som siger, at jeg var her for 35 år siden, og stadigvæk tænker på Mols Laboratoriet med glæde. På Mols Laboratoriet er der jo selvfølgelig undergået, ligesom alle andre steder, en forandring i løbet af årene. Da jeg startede i 86, der startede jeg faktisk som laborant for vores dengang daglige leder Henning Petersen som zoolog. Og der lavede vi forskellige forskningsprojekter. Og der handlede rigtig meget på Mols Laboratoriet om forskning. Hen over årene er det så blevet sådan, at det faktisk er formidling, som har taget lidt over fra forskningen. Det er jo sådan, det er med sådan nogle steder som os her. Og nu kan man sige, at al den formidling, som både er med vores naturvejledere, hele den formidling, der også er på de sociale medier, er jo også enormt vigtig nu om dage. Det var jo ikke noget, vi oplevede for den. Det er jo noget, der er kommet til her de senere år. Og skulle du nu få lyst til at komme på tur på Mols Laboratoriet, så har du jo mulighed for at bestille en guided tur med en af vores dygtige naturvejledere. De varer som regel 2 timer. Det koster selvfølgelig noget. Det kan du se på vores hjemmeside www.molslab.dk. Og ellers skal du tage kontakt til os, hvis du har lyst til noget. Vi har rigtig dygtige naturvejledere, og de er biologer, og de ved, hvad det er, man møder, når man møder. Vi kan ikke altid sige, hvad er det, så vi møder derude, men de finder altid ud af, hvad er det, man kan se. Vi har forskellige temature, også med nattens natur. Det er faktisk noget af det, som er lidt overset. Der er jo rigtig, rigtig spændende natteliv herude med både lyde og natsværmer og fugle, som også siger noget om natten. Du kan komme på snapsetur, du kan komme på krybdyrtur og se vi har alle 5 krybdyr her på Mols Laboratoriets arealer, så der er mange forskellige temaer, og selvfølgelig også omkring rewilding, som er det nye, vi startede op her. Og hvis du vil høre mere omkring vores rewilding-projekt herude, så vil Marianne Graversen, som er vores naturvejleder her på stedet, tage jer med ud på en forsmag her. Ja, jeg hedder Marianne Graversen, og jeg er naturvejleder på Mols Laboratoriet. Og Mols Laboratoriet, det er en afdeling af Naturhistorisk Museum, som ligger inde i Universitetsparken i Aarhus. Lige nu der står vi i Mols Bjerge, og det landskab, man kan se bag ved mig, det er det bakkede landskab, det er landskaber fuld af sand, og det er landskaber, som næsten ingen næring har til de planter, der vokser herude. Og det er det, der præger det. Hvis man skal være plante herude, så skal man være lille, man skal være nøjsom, og man skal kunne klare, at det bliver rigtig, rigtig varmt en gang imellem om sommeren. Jeg synes, vi skal gå ud og kigge lidt på det og se, om vi kan finde nogle af de her nøjsomme planter. Ja.
Så her står vi i sådan et typisk molslandskab med, med de her næringsfattige jorder, som giver et mylder af blomster, som jo netop nu her i juni måned begynder at blomstre. En af dem, vi er særlig glade for herude, det er blåhatten. Blåhatten, nu sagde jeg godt nok, at man skal være lille og nøjsom. Blåhatten, den er sådan en relativt stor plante, men den er næringsgivende for rigtig mange insekter herude. Blåhatten, den har en dyb rod, og derfor så bliver den ved med at producere nektar og pollen. Derfor bliver den ved med at producere nektar og pollen i lange tider, også selvom at vi får en lang tør sommer, som vi havde sidste år. For at bevare det her landskab herude, så har vi her på Mols Laboratoriet besluttet, at vi vil have vilde græssere ind. Man kan diskutere, hvor vilde de er. Det er Exmoor Pony og Galloway køer. Men den vilde del af det består i, at vi ikke fodrer på dyrene. Det vil sige, at de skal selv finde deres føde, uanset om det er vinter eller sommer. Og det gør de. Men det betyder, at når vi ikke tilbyder dem foder om, for eksempel om vinteren, så bliver der lidt smalhals, og så begynder de at gnave af nogle ting, som de ellers ikke ville spise, hvis vi tilbyder dem færdig vrap som erstatning. Og det er simpelthen med til at vedligeholde det her landskab, jo, som er skabt efter sidste istid, og hvis arter er tilpasset til det græsningstryk og de græssere, der var efter sidste istid. Dengang var det jo nogle store bøfler og skovelefanter og næsehorn og sådan noget, der gik og græssede her. Og det er det selvfølgelig ikke i dag. Så vi har sådan nogle erstatningsdyr i stedet for de der græsne dyr, som vi har udryddet fra det danske landskab. Og nu vil vi prøve at se, om vi kan gå ud og se, om vi kan finde nogle af de her dyr. Eller så må vi nøjes med nogle efterlandskaber efter dem. Altså min interesse for det her, det stammer fra, at jeg egentlig er uddannet inden for IT, og at jeg har arbejdet som projektleder inden for IT-branchen i rigtig mange år. Blandt andet har jeg været med til at lave det omdiskuterede EAN-nummersystem og e-fakturering i Danmark. Men det er en hård branche at være i, og hvis jeg ikke skulle blive helt sindssyg af mit daglige arbejde, så var jeg nødt til at have noget fritid at bruge på noget andet. Og det andet, jeg brugte på, det var faktisk natur. Og da jeg så nåede lidt op i alderen, og børnene var næsten voksne, så besluttede jeg, at jeg skulle prøve noget andet. Og at, så var jeg heldig at få en plads i livet her på blandt andet Mols Laboratoriet på Det Naturhistoriske Museum, hvor jeg så får lov til at formidle natur til andre i dag. Og det er jeg glad for. Ja, nu må vi ud og se, om vi ikke kan finde de der heste. De må jo gemme sig et eller andet sted. Nej. Der var de ikke. Så går lige videre ned og ser hernede. Areal, det er jo... Areal, det er kun 120 hektar. Altså 1,2 kvadratkilometer. Det burde jo være til at overskue, men fordi der er så bakket herude, så er det meget, meget svært nogle gange at finde de der tæt på 70 dyr, vi har. Hvis man kommer ud på Mols Laboratoriet på egen hånd, og det må man meget gerne, så vil man opleve forskellige ting til formidling herude. Noget af det, ja, æstetisk er det jo ikke, men noget af det, vi bruger herude, det er tagpapmotter. Og dem bruger vi primært i det tidlige forår, hvor vi formidler krybdyr herude. Krybdyrene, de er jo vekselvarme og kan godt lide varme fra solen. Og når vi så tilbyder dem sorte tagpapmotter, så bliver de ekstra attraktive. Og det betyder, at i foråret her, der kan vi finde sno og hugorm, stålorm og de to firbenarter, skovfirben og markfirben, enten under eller lige ved siden af motterne. Så det bruger vi rigtig, rigtig tit i foråret. Men nu er vi jo inde i sommerperioden, så nu er de for varme. Nu ligger der ikke noget under den anden myre, men vi kan godt lige kigge, om der skulle være et eller andet under. Men det er nok bare myre. Ja, det var det. Sørme også. Det er rød skovmyre, der har lavet sit bo nedenunder motten her.
Og de gør så det, at de tager pupperne op og lægger dem i tæt kontakt med de sorte måtter. Fordi så bliver de ekstra varmet op, og når man er en skovmyre, så vil man også godt have varmet sin puppe op, fordi de er nemlig også vekselvarme og skal bruge varme til at udvikle deres pupper med. Men nu må vi hellere få lukket til dem igen, for der er jo fuld panik nede i myreboet lige nu. Så ligger vi det pænt på plads igen. Sådan. Og så må man lige stampe de værste myrer af. Når man går ud på Mols Laboratoriet, så skal man jo være indstillet på bakker. Vi er ikke særlig velegnet til hverken kørestole eller babykøretøjer. Men man er altid velkommen herinde. Vi har både opmærkede ruter, men vi har også vi har ingen hegn herude, så man må gå fuldstændig frit, som man nu har lyst til at holde. Når man kommer på Mols Laboratoriet, så skal man jo være opmærksom på, at vi er rewildet herude. Det betyder, at dyrene får lov til at gå og passe sig selv herinde, og det betyder også, at man som publikummer skal lade dyrene passe sig selv. Så man må ikke fodre herinde. Ikke noget med at komme strittende med en gulerod i lommen for at komme lidt tættere på. Man skal respektere, at det altså er vilde dyr, og at hvis nogle af de her dyr, de lærer, at mennesker betyder gulerødder, så er vi altså nødt til at tage dem ud af flokken, fordi det er for farligt at have vilde dyr gående, der forventer at få gulerødder, når de ser et menneske. Med hensyn til naturen herinde, så kan vi sige, at vi lader det hele gro og dø og gøre, hvad det vil herinde. Og det betyder, at sådan et sted, som vi står her nu ved sådan en rosenbusk her, det er en dansk rose, den her. Det er ikke den forhatte hybenrose. Og de får jo også lov til at stå herinde. Det sjove er, at roser har jo tårerne, det ved enhver. Og det ved dyrene altså også godt. Og det vil sige, at sådan et rosenbed her, det bliver faktisk til spirebed for nogle af de andre ting, som skal vokse i fred herinde, sådan at dyrene ikke græsser så hårdt på dem. Så man skal lade tingene være herinde. Og bare nyde naturen, som den er. Naturen her, den er så tæt på den originale danske natur, lysåbne natur, som vi kan komme. Og det skal man bare nyde i fuld drag herinde. En anden ting, som man kan opleve som publikum herinde, det er det, man ser heroppe bag ved mig. Det kan man se heroppe bag ved mig. Det er forskningsforsøg. Altså, vi er jo Mols Laboratoriet, og vi er ikke sådan et laboratorium med hvide kitler og bunsenbrændere. Vi er laboratoriet ude i naturen. Og rundt omkring, der vil man kunne finde forskellige opstillinger. Det kan være så simpelt som en pinde i jorden, der afmærker et eller andet areal for nogle forskere. Det kan også være noget, der er indhegnet som det her. Og møder man ting herude i naturen, som man tænker, det hører da ikke til her, det vil altså tagpapmotter eller pinde eller andet, så skal man faktisk som publikum bare lade det være. Vi har styr på, hvad der er herinde, og vi har styr på, hvad der skal være herinde. Så bare gå udenom, hvis I ser noget, også selvom I ikke synes, at det ser så pænt ud. For vi er et forskningssted, og der bliver forsket herinde. Og det er vilkåret på at være her. Ja, i år der har de fleste jo hørt om tidselsommerfugleinvasionen, og det har vi også haft her på Mols Laboratoriet. Lige nu der er det jo en lidt koldere dag, og der var skybrud i går, og tidselsommerfugle de har et kort liv. De har også et langt liv, kan man sige, men når det først begynder at blive koldt og regnfuldt, så forkortes deres liv. De tidselsommerfugle, der er kommet til Danmark i den her periode, de er formodentlig nu færdige med at parre sig og lægge æg. Så her i om en måneds tid, eller lidt ind i august, så begynder der at komme nye tidselsommerfugle. Så der vil vi opleve en nærmest ny invasion. Men der er det altså gode danske sommerfugle, som kommer frem. Tidselsommerfuglen er ikke ukendt her. Vi har den i landet hver eneste år, men tidselsommerfuglen er et sjovt dyr, fordi den trækker.
Den trækker simpelthen på samme måde, som de kendte trækfugle, de gør det. Ja, og så alligevel lidt anderledes, fordi de gør det i flere generationer. Så den generation, der er fløjet til Danmark, er en anden generation end den, der flyver til Sydeuropa igen til efteråret. Så det skiftes lidt med nogle generationer ned igennem Europa og op igennem Europa. Men den store udklækning, den foregår i Nordafrika, i Sahara og sådan nogle steder. Og så trækker de ellers ud. Og lige nu, der rapporterer de tidselsommerfugle både på Island og formodentlig også på Grønland. Nå, vi prøver lige at gå op på bakken og se, om vi kan se nogle dyr deroppe fra. Ja, vi arbejder os op ad endnu en bakke, og det er jo sådan Molsland, der er lavet med mange bakker, efter den sidste istid er røget igennem her. Ja, vi har store bakker og små bakker. Mols bjerge kalder man det jo. De fleste nordmænd vil jo nok grine af os, men det er nu det, vi har herude. Og man kan hurtigt få nogle højdemeter i benene, hvis man skal træne til et eller andet. Og smukt. Det er udsigten jo så, når man kommer højt nok op. Er den ikke smuk? Den lange, tørre sommer, vi havde i Danmark sidste år, den gik jo hårdt ud over rigtig mange landmænds marker. Og man kan sige, at det gik faktisk også rigtig hårdt ud over vores areal, men det er vi faktisk godt tilfredse med. Fordi når der er en lang, tør sommer i Mols Bjerge, så beviser de planter, som er lavet til at stå de her varme, tørre og næringsfattige steder, de beviser virkelig deres værd. Og det vil sige, at det gik hårdest ud over sidste år, det var faktisk græsserne. Så græsserne er gået tilbage, og det har givet en plads til, at en masse små planter har kunnet finde plads til at komme op og blomstre i år. Og derfor så ser vi et fuldstændig vanvittigt blomsterflor lige i øjeblikket, og det bliver kun bedre i løbet af sommeren. Så det er absolut værd at komme ud og gå en tur herude, også hvis man har en lille botaniker i maven. Vi leder stadigvæk efter nogle dyr, og nu går vi igen ud og ser, om vi kan finde dem. Knæ på en plante, det er de led, hvor blomsten ligesom stikker af fra hinanden her. Og den har jo røde knæ, som man kan se, og derfor hedder planten røde knæ. Og den blomster rigtig mange steder i øjeblikket nu med bitte små blomster. Og kan lave landskabet helt rødt, der hvor den står i store tal. Altså når man snakker om de her planter, så er det jo altid lidt svært at kende forskel på dem, og mange gange så er det jo sådan næsten på fornemmelse, at vi ved, hvad det er. Den lille her, det er syren, og den kender vi på de små røde blomster her, og så at bladene, de har sådan nogle tynde blade med sådan to små snutter i enden her, hvor fætteren, som jo er i familie med røde knæ, det er syren her, og det er jo et ordentligt apparat. Det er nogle store planter med store blade, men jo med samme sådan pileformede blade med de her snutter nede i enderne, blot meget, meget større. Så rødknæ og syre, de er i familie med hinanden, men jo ikke den samme plante. Og der skal man sådan nørde meget botanik, hvis man synes, at man vil gå op i lige de forskelle på de to planter. Det kan man jo også gøre, hvis man har lyst til det. Ja, det er jo stadigvæk et meget stort areal at finde dyrene på, især fordi vi har så mange bakker, som vi har. Men heldigvis så har i hvert fald nogle af køerne valgt at ligge sig hernede. De køer, der ligger her, det er
Det er Galloway-køer. Det er dem, som vi har herude sammen med Exmoor-ponyer. Og det er dem, som sørger for, at vi kan kalde det et rewildingsprojekt, det her. Vi fodrer som sagt ikke på dyrene, heller ikke om vinteren. Så kan vi sige, at jeg har en kollega ansat, som har som opgave at holde øje med de her dyr. Så der er selvfølgelig tilsyn med dyrene, som der skal være. Og er der nogle af dyrene, som for eksempel om vinteren begynder at vise tegn på at være udsultet eller ikke kunne klare sig, så sørger vi for, at de dyr de bliver taget ud af flokken. Præcis ligesom om, at der var en ulv, der var kommet og har slået dem ihjel. Forskellen hos os er blot, at vi ikke venter på, at de dør. Vi tager dem ud og sørger for, at de kommer over til andre landmænd andre steder. Men for arealet er de døde. Og det betyder, at vi har en naturlig population herinde, og at populationen vil bevæge sig op og ned i en sinuskurve, afhængig af, om der er meget mad eller om der er lidt mad. Og lige nu der har vi jo tilsammen over 70 dyr herinde, inklusive de kalve og føl, der er blevet født i år. De lider ingen overlast herinde. De lever det frie liv herinde. Og jeg tror ikke, der er en eneste af dem her, der drømmer om en varm stald, heller ikke om vinteren. Ja, nu begynder vi at kunne se viften af haler ude i horisonten, så der står i hvert fald én hest lige her hen om hjørnet. Men jeg satser rigtig meget på, at der står nogle flere. Lad os lige os hen og se, om vi kan se dem. Og lige nu der står de rigtig mange af dem inde i det læskur, de har. De gør det egentlig ikke fordi, at de gerne vil stå i læ. De gør det, fordi der står sådan en dejlig trækvind ud igennem skuret derinde. Og fluerne de kan godt være lidt trælse her i juni måned. Men vi kan se, ud over den lille familiegruppe, der gik ud her, så står der faktisk flere heste op bagved i slugten heroppe og er i gang med at græsse. Ja, altså, vi kalder dem ikke, altså, de hedder ikke små ponyer af den her race. Og jeg er ikke sådan en heste. Jeg er ikke så stor viden om heste, men jeg kan forstå, at det har noget med størrelsen at gøre, og at det har noget med, hvor forædlede de er. Og de her, de er jo. Ja, de er ikke forædlede, kan man sige. De får lov til at passe sig, som de vil. Ja, nu har vi været heldige i dag og set både heste og køer, men jeg tror, at publikum, der kommer herude, de vil opleve, at det er nogle gange rigtig, rigtig svært at finde dyrene. 120 hektar eller 1,2 kvadratkilometer er jo ikke ret meget i virkeligheden. Men fordi der er så bakket, som der er, så kan det faktisk være rigtig, rigtig svært at finde dyrene. Og det hører jo med til den vildskab, vi gerne vil prøve at have herude med rewildingsprojektet, at tingene bliver lidt mere, som det var engang. Altså, at naturen får lov til at udvikle sig, som den vil. Og vi kan ikke være sikre på, hvad vi finder ude i naturen. På Mols Laboratoriet, der er man velkommen til at gå alene, hvis man vil det. Men man kan også komme med på guidede ture. Man kan både komme med på offentlige ture, som vi annoncerer, eller man kan vælge at købe en guide til at gå en tur og fortælle om noget specifikt, hvis man har sådan nogle ønsker. Så næsten alt kan lade sig gøre herude, og man er meget velkommen til at kontakte os. Og nu skal vi hjem igen og se, om der er en kop kaffe.